Hvorfor forsøgte Chelsea ikke mere? Chelsea spillede 78 minutter uden angriber, og Eden Hazard kom aldrig i nærheden af City-målet. For tiden bliver den tidligere Premier League-profil Jamie Redknapp brugt som ekspert for BBC og flere andre steder, hvilket ikke mindst skyldes, at han er meget klar i spyttet. Sådan var han også få minutter efter det skuffende stormøde imellem Manchester City og Chelsea. Redknapp mente, at Chelsea havde opgivet kampen på forhånd og kaldt manager Antonio Contes taktik og holdning til kampen for A Crime Against Football. Chelsea spillede 78 minutter af kampen uden en angriber på banen og producerede ikke en eneste afslutning inden for modstanderens målramme. Indkast.dk's referat fra kampen kan man læse, de første 45 minutter sluttede målløst, og dermed var den italienske manager Antonio Conte sikkert ganske godt tilfreds i pausen, men blot 36 sekunder inde i anden halvleg blev alt dette ligegyldigt. For her forsømte Andreas Christensen totalt at sparke bolden væk, hvilket City udnyttede til at score kampens første mål ved Bernardo Silva. I første halvleg til spillede Chelsea så slet ikke frem til en eneste afslutning mod Edersons målramme, og det blev ikke meget bedre i anden halvleg. Regerende mestre producerede således ikke en eneste afslutning inden for City-målet, også selvom de indskiftede både Olivier Giroud og Alvaro Morata. Chelsea var overraskende passiv, selvom de var bagud i det meste af anden halvleg, og der hviler en underlig stemning omkring det nuværende Chelsea-hold og deres manager Conte. Godt nok var Conte tynget af sorg, efter hans gode ven, Davy Deas Torre, få timer før søndagens opgør blev fundet død på et hotelværelse, men trods dette burde Conte kunne løfte sit hold og gøre noget. Hvorfor forsøgte Chelsea ikke at angribe City lidt mere i anden halvleg, og Chelsea i første halvleg, mens stillingen var 0-0, beholdt den defensive indstilling er forståelig, men dette ikke, at Conte ikke forsøgte mere, efter de kom bagud. Manglende indkøb bag defensiv taktik, nu har andre hold også haft problemer på Etihad i denne sæson. Af de 15 Premier League-hold, som har gæstet Etihad, er det kun West Ham, Newcastle og Watford, der har produceret mere end 3 afslutninger på mål, og Chelsea er ikke det eneste hold, der er sluttet på 0 afslutninger. Crystal Palace og Burnley formåede heller ingen afslutninger, udover manglende afslutninger gav Chelsea Manchester City lov til at varme bolden ualmindelig meget i topkampen. I opgøret var der hele 902 succesfulde afleveringer, som er det højeste i en Premier League-kamp siden 2003-04. 167 af disse havde Ilkay Gundogan, som dermed topper listen over flest individuelle afleveringer i en kamp siden 2003-04. En liste som Oleksandr Zinchenko efter kampen også kom ind på 5. pladsen, selvom han end ikke spillede hele kampen. Voldsom dominans til Manchester City, hvilket der som sådan ikke er noget nyt i, men mere overraskende, at Chelsea og Conte ikke turde eller forsøgte mere. Dette har også frembragt voldsomme reaktioner på Twitter, hvor fansene vil have Conte fyret. I optakten til kampen skrev indkast.dk, siden Chelseas flotte mesterskab har der været lidt uro i London-klubben efter solide udskiftninger, men manglen på indkøb har også frustreret manager Conte. Spillere som Diego Costa, Nemanja Matić, Nathan Ake, Juan Cuadrado, Asmir Begegi, Bertrand Traoré, Kurt Zouma, Loic Remy og Michy Batshuayi er ikke længere i Chelsea-truppen, mens erstatningerne Alvaro Morata, Timo Bakayoko, Danny Drinkwater, Davide Zappa Costa, Antonio Rudiger, Emerson, Olivier Giroud og Ross Barkley endnu ikke samlet set har slået igennem i den blå trøje. Hos City må man sige, at flere af deres indkøb i denne sæson, som Kyle Walker, Bernardo Silva, Ederson og Danilo, har haft lettere ved træde ind i Pep Guardiolas mandskab, der har spillet blændende fodbold. Sidst gjorde de dette i søndagens Carabao Cup-finale og torsdagens Premier League-kamp, hvor Arsenal begge gange nærmest var statister. På fredagens pressemøde inden kampen kom Conte flere gange, uden umiddelbare grund i forhold til de stillede spørgsmål, ind på den store forskel i indkøbsmulighederne for de to klubber. Der er også voldsom forskel, men trods dette kunne Conte og Chelsea altså godt have forsøgt lidt mere. I denne sæson har Chelsea tabt med 0-1 to gange til Manchester City. Sammenlagt har Chelsea stærke offensiv kort Eden Hazard i netop de to kampe rørt bold en gang i Manchester Citys målfelt. Hazard har i denne sæson ikke været særlig målfarlig imod de andre top 6 hold, men med denne gang var det ikke Belgierens skyld, men derimod en tarvelig taktik, ja næsten, A Crime Against Football, som Jamie Redknapp kaldte det. En anden Jamie Carrack her mente, at Hazard i kampen havde så meget tid, uden bolden var i nærheden af ham, at han kunne have ringet sin agent op og bedt ham om at skaffe et klubskifte hurtigst muligt. Hazard sagde efterfølgende til Daily Mail, vi kunne have spillet i 3 timer, og jeg ville stadigvæk ikke have rørt bolden.